Hvad så alle sammen, og velkommen til denne video. I dag så skal jeg simpelthen tale om et emne om ham, der er Hamza Yasin. Men inden vi lige begynder at tale om ham, så skal det lige sige, at jeg er ny her på YouTube. Og jeg er bare en dreng, som går op i views og abonnenter. Så yes, og jeg spiller et klaverspil, fordi at jeg er mega dum. Og ja, det er det. Der er ikke så meget der. Men så vi skal se lidt på det der Hamza noget. Og ja, jeg er Dice V2. Jeg prøver. Men det er sådan, at han har Julia Kopia. Hun har simpelthen lavet en video om ham og Hamza. Hun har gjort en. Hun har lavet 45 videoer med ham og Hamza. Men her ser en af videoer, så siger hun simpelthen, lad være med at give ham opmærksomhed. Han gør det kun for opmærksomhed. Og så efter det, så laver hun 2-3 videoer mere om ham. Så det er jo hende, der giver hende opmærksomhed. Så Julia, jeg tænker lidt på dig så også. Men det giver ingen mening. Der er også mega mange folk, som har skrevet. Altså første gang var det okay. Men nu lægger du 10 videoer op om ham. Nu, så har vi det lige lidt roligt, ikke? Men yes, det var for denne video. Tak fordi I så med. Og min video kommer til at blive kort, fordi det er lidt cringe. Og jeg er ny. Og jeg er en video. Men yes, vi ses. Hej.